Ja, vi er klar. Super. Ja, det er så intensiv rengøring, der er på tæpperens her hos en kunde. Og vi skal bruge sådan noget tæppe- og møbelrens til at rense tæpperne med. Og man tager en halv flaske og hælder på sådan en havebeholder her, havesprøjte. Det er cirka en halv liter, eller det er en halv liter. Så fylder man den bare op med vand. Og det må meget gerne være varmt vand, fordi det giver det bedste resultat. Men en meget simpel måde, og det er meget rigtig godt middel det her. Tæpperne bliver simpelthen rene. Og så kan man gå på dem allerede en halv eller en hel time efter. Og man behøver knap op at lufte ud. Så. Ja. Så er vi klar til at rense tæpper. Kom. Så skal vi have lavet noget tryk i beholderen her, så vi så, ja, det er logisk, så vi kan sprøjte med det her væske. Så fordeler man bare væsken her på tæppet. Sådan i et jævnt lag. Og hvis der er sådan at pletter, man sådan kan se, så skal man lige helt ned direkte på pletten. Ja. Sådan. Ja. Så når vi så er færdige med tæpperensen, så tager man moppen af og putter den i vaskemaskinen. Og så tager man moppen klar igen. Ja. Så, til det. Ja, 2 sekunder. Så har vi sådan en moppe, som kan bruges på begge sider til at... skidtet i tæppet kommer til at sidde i den her moppe. Den er en smule ro her. I stil med en svamp, så den arbejder ned i tæppet. Og den lægger man simpelthen midt på gulvtæppet. Og så sætter man en ganske almindelig skuremaskine oven på moppen.
så ligesom man vasker gulvet. En god del lige til den her udledning, det slag. Så kører man ligesom man vasker gulvet. Lidt ud til kanten. Og lidt i hjørnet. Bare lad den arbejde. Ved indgang til et værelse der, hvor der er sådan ekstra belastning på tæppet, der kan man så køre nogle få gange henover, for at tæppet det bliver helt rent. Det er fint. Kæft, jeg har allerede taget 10 billeder af den eller sådan. Tyt.